Glædelig 2. december. I dag er jo dagen, hvor den største sport i de danske hjem går ud på at ramme stregen på kalenderlyset helt præcis. Man sidder og stiger på flammen for at sikre, at totallet brænder væk, uden at man kommer til at smelte toppen af tretallet. Det er hyggeligt. Det er normalt. Det er dansk julehygge. Men hos os, der er hyggen jo sat lidt på pause. Husker I gårsdagens kaos? Strømmen den gik, og min elskede kones jul i juleland kalender den forsvandt ud i den blå luft, og sneen den smeltede på et splitsekund. Vi pakkede bilerne, hunden, børn og lommelygt, og så kørte vi på vej ned mod Sorø. Der blinkede nemlig et rødt lys ved klosterporten på mit tv derhjemme, og vi skal jo finde ud af, hvorfor julen den er ved at gå i stykker, og hvorfor sneen er væk. Så er I klar til at tage med os ind i mørket? For her der kommer kapitel nummer 2. Sorø Torv var helt stille. Ikke bare almindeligt stille, men sådan en slags stille, hvor man får lyst til at hviske. Alle de julelys, der plejede at hænge over gaden nede i Sorø og blinke, de var slukket, og der var helt mørkt. Bilerne stoppede, og Nulle hoppede ud. Så er vi her, sagde hun og åbnede døren, så den kolde luft kom ind. Husk hurene. Tulle, tager du af Luca, så tager jeg af Naja. Thomas steg ud af den anden bil. Han tændte sin store lommelygt. Den var så kraftig, at den kunne lave en lyskejle helt op til månen, eller i hvert fald op til toppen af de gamle huse. Han lignede en opdagelsesrejsende. Kom så, venner, sagde han til hundene. Men hundene, Arlo og Manse, de ville slet ikke ud. De klemte halerne ind mellem benene og gemte sig bag Tulle. Hundene, de kunne mærke, at der var noget galt. De gik alle sammen hen mod den store gamle klosterport i Sorø. I ved, den der står nede ved torvet og lyser så flot, når det er jul. I mørke kunne den godt ligne en borg, for alt julelyset, det var jo helt slukket. Helt inde i porten, der lyste noget rødt. Noget rødt gennem tågen. Det lignede et hjerte, og alligevel ikke, men det slog meget langsomt. Yugi satte sig pludselig ned på huk i græsset. Han vidste alt om græs, for Yugi var en græsekspert. Han arbejdede med det hver dag. Han blinkede lidt med øjnene og rettede på sine kontaktlinser, som generede ham en gang imellem. Det er helt galt, hviskede han. Hvad er det? Spurgte Lena nysgerrigt. Yugi han nullede græsset mellem fingrene. Det plejede at være grønt, men nu ser det så trist ud. Græsset er helt gråt, sagde han. Det er som om nogen har suget al farven ud af græsset. Det er helt dødt. Thomas og Buller stod over ved muren og lyste på et nedløbsrør. Husker I Buller, som også hedder Niklas? Buller eller Niklas er jo Thomas' søn, og han er lærer som bevæger sig, så han er rigtig god til at kigge på rør. Far, se lige en gang her, sagde han, og pegede. Det der rør, det vender forkert. Vand, det kan jo ikke løbe opad. Thomas bankede på røret med sin knob. Bum! Det sagde ikke klonk som metal. Det sagde en dyb lyd, som en kirkeklokke under vandet. Det er ikke et vandrør, sagde Thomas, og smilede lidt, som om han havde løst en gåde om universet. Jeg tror, det har noget med en snydeknap at gøre. Nikolaj kiggede på sin telefon. Min telefon siger også, at der er noget herinde, sagde han. Noget meget, meget stærkt. Jeg fryser, sagde Naja og gemte ansigtet i Tulles jakke. Tulle gav hende et stort kram. Tulle var ved at uddanne sig til at passe på mennesker, så hun vidste lige, hvordan at man varmede en kold næse. Det er luften, sagde Tulle. Den føles tung og mærkelig. Vi skal ind, sagde Nulle bestemt. Far, Buller,
Kan I ikke prøve at finde ud af, hvordan vi kommer ind? Thomas kiggede videre på den lille knap, der var over ved nedløbsrøret. Buller, giv mig lige din store tang. Buller fiskede sin rørtang op af lommen, og Thomas satte den fast på knappen. Kan I så lige holde øje med lyset, sagde Thomas. Thomas lagde alle sine kræfter i, og metalknoppen begyndte at skrige højt. Så Arlo han gav et lille pjef fra sig, og så gav knoppen sig, og Thomas kunne dreje den rundt. Jorden under den rystede. Det kildede helt op i fødderne, og Yugi han faldt på numsen helt ned i det grå græs. Det røde lys inde i porten skiftede farve, og puff! Så blev der flot og blåt. Tågen virvlede rundt og lavede et hul i luften. Det lignede en dør, men der var intet håndtag. Der var kun et firkantet felt, der svævede rundt inde midt i det blå lys. Pludselig tonede noget frem inde i lyset. Det lignede, at det havde været der hele tiden, men først blev synligt nu. Det er en julekalender, og det var ikke bare en hvilken som helst en. Lena gispede og tog sig til munden. Det er jo min, udbrød hun og pegede op på den. Det er jo min. Det er jul i Juleland. Den, der forsvandt fra hylden derhjemme. Kalenderen svævede højt oppe, lysende og magisk. Den sad fast midt i portalen som en nøgle, og den var stadigvæk pakket ind, så flot som fra ny af. I ved, alt det nye plastik, der sidder rundt om en film, det er altid så besværligt at få af. Hvordan pokker får jeg den tilbage, spurgte Lena fortvivlet og rakte ud efter den. Men den var for langt væk. Det er jo et samleobjekt. Jeg skal have den med hjem til juleaften. Og klik, sagde det højt fra julekalenderen. Stenene i jorden begyndte at synke nedad. Det lignede en trappe, som førte dybt ned under Sorø. En duft af kanel og varm elektronik slog imod dem. Nå, sagde Nulle, så er det vist på tide. Og løftede Luca op på armen, så han sad godt. Så er det nu, Thomas. Du går forrest, sammen med din lommelygt, og jeg går bagerst med Luca og Anaya, og vi alle sammen, vi holder godt sammen. Alle de andre, I går i midten. Thomas han lyste ned i mørket og sagde, jeg tror altså ikke, vi får brug for den lygt særlig længe, fordi nede i bunden, der kan jeg se, at der skinner med guld og neonlys, og eventyret, det ventede på dem alle sammen. Det var kapitel 2 af julekalender. Jeg vil gerne sige tak for alle jer, der lytter med og læser med. Hvis I vil se lidt billeder omkring historien, så er I velkommen til at logge ind på hjemmesiden. Jeg lægger et link i kommentarfeltet til den. Der kan I se lidt billeder fra det, jeg læser op. I kan også selv læse historien, eller læse den op for jeres børn, hvis I har lyst til det. I morgen kommer der et nyt afsnit. Afsnit nummer 3. Og glædelig 2. december, og glædelig jul til alle sammen. Hej hej.